Nu er vi så kommet til den del, der gør det her stykke til et brændenbånd. Det man så skal gøre, det er at vende det over, sådan at vrangesiden med alle bølgerne ligger ned mod bordet. Så skal man folde det en gang, sådan her, hele vejen. Prøv at folde det lige på midten. Og så tager man enderne ind mod midten. Så har man gjort det første steg. Det næste steg, det er så at tage de her ender her op mod hinanden. Og så skal man lave en slags sandwich. Man kan se, her er der en foldekant. Så den ene ende skal vendes, sådan at der er en foldekant på den ene side, og en foldekant på den anden side. Det er så det andet steg. Nu tager man så og åbner den ene kant her, og den anden, og man tager den ene kant ind i den anden, og laver ligesom en sandwich, hvor man får også den anden kant imellem den her. Sådan her. Nu ligger de den ene her, og den anden sådan her. Sådan at de er godt sammensvejset. Nu skal man sy de her ender sammen. Og det gør man ved at tage lidt tråd. Den samme type garn, som man brugte på vandebåndet. Man skal have sådan et lille stykke her. Og så skal man træde på en hæftenål eller ølnål, eller der er mange ord for det, men ligesom en stor nål. Sådan. Og så skal vi lige sørge for, at de her ender er ligesom de skal være. Og så er du klar til at sy. For at starte kan du lige sådan starte i enden. Og tage tråden. Og så lige knytte en lille knude på enden af tråden. Og så sy videre. Og det der er vigtigt, det er at man syr igennem alle 4 lag, eller hvad man skal kalde det. Så man syr igennem det her lag, og det lag i midten her. Det kan godt være lidt besværligt, men det er heller ikke sådan så vigtigt, at det bliver meget pænt og lige. Men det vigtigste er bare, at det bliver syet sammen igennem alle. Og det gør man bare op og ned langs hele den her. Når man syr, så syr man i det ytterste maskeled. I den her, og den i midten her, den anden i midten, og den ytterste. Og så bliver man ved hele vejen hen. Og som sagt, det er ikke så vigtigt, at det er meget systematisk og lige. Det skal nok gå. Så længe man husker at sy igennem alle 4 lag, så går det. Nu har jeg syet igennem hele stykket, og det her er så kanten. Så vil jeg tage nålen af tråden. Så vil jeg lige knytte den sammen med den her tråd, for at hæfte de her ender. Så 2 almindelige knuder, og en sådan her knude.
så kan du folde dit armbånd ud. Armbånd, jeg mener pandebånd. Så her kan du se det twist her. Det der så mangler, det er at sy kanten på midten. Så det aller sidste sted, det er altså at sy det sammen, så det ikke er så bredt. Det gør man med at igen folde kanten, eller folde pandebåndet, ligesom man gjorde inden man syede. Så folder man det bare hele vejen rundt om. Ned. Man vil så have en kant her, der skal sys, og man på den anden side vil have en flot ombøjet kant. Så nu skal man bare sy rundt om hele vejen her. Og hvis man har en lang nok tråd, så kan man godt bruge den til at sy, eller skal man bare lave en ny tråd med det garnet. Og de andre tråde her, der hænger, de skal man ikke tænke så meget på, fordi det kan man altid oven bagefter. Så ligesom når jeg syede sidste gang, så skal jeg bruge den her store nål. Træde tråden ind på nålen. Ja, det vil den ikke, men sådan. Og så skal man altså sy de her kanter mod hinanden. Ligesom almindelig syning. Det gør man hele vejen rundt om. Nu har jeg så snart syet rundt hele den her kant. Og jeg har et lille stykke tilbage her. Og det der så kunne være smart, det var at putte de her tråde, som man har ind i det her hul, så man ikke kan se dem. Den her tråd, hvor jeg var fingeren derhen. Så kan man lige knytte en knude på dem, så at de ikke pludselig går op. Og så kan man så putte det her tråd ind i det her hul, og så sy videre. Nu har jeg så kommet til, at jeg skal fæste den her tråd, den sidste tråd. Og det gør jeg altså bare ved at sy det sidste. Og bagefter sy uden at sy helt igennem. Og på den måde kan man lave en knude ved at tage tråden ind i den her løg igen og stramme til. Så strammer man godt til. Så kan man også knytte en knude. Bare en helt almindelig knude. Og stramme godt til. Så kan man egentlig klippe tråden. Og gennemknude lidt indeni. Og så er altså dit pandebånd færdig. Og er det ikke flot?